Og vi kigger her på et eksempel med et saltvandskar. Vi får altså at vide, at det her kar tilføres saltopløsning, mens der samtidig løber vand ud af karret. I en model kan udviklingen i saltmængden i karret beskrives med en funktion S, der er løsning til differentialligningen, som vi har her. ds dt er lig 1,5 minus 2 over 100 plus t gange s. Vi får så at vide, at S af t er saltmængden målt i kilo til tidspunktet t målt i minutter, og det oplyses samtidig, at der er 30 kg salt i karret, når tidspunktet er 0, det vil sige, når vi starter med at måle, er der altså 30 kg salt i karret. Jeg skal så bestemme en forskrift for S. Det gør jeg så med den her dissolve-funktion, som der er i CAS. Så skriver jeg dissolve, og så skriver jeg S-mærke, hvilket er det samme som ds dt. Så skriver jeg funktionen S-mærke. Så her til sidst, så skriver jeg først komma t, som man normalt gør i solve-funktionen, og det gør jeg for at fortælle CAS, at det er t, som jeg gerne vil have som variabel i min funktion. Derefter skriver jeg komma s, og det fortæller jeg så CAS, at det er, jeg vil gerne have en funktion af s, altså som funktion af t. Det får jeg så her, så får jeg s er lig en konstant c over t plus 100 i anden, plus 0,5 gange t plus 100. Nu skal jeg så finde den her konstant. Det gør jeg så ved at bruge den oplysning, vi har fået i opgaven, altså der er 30 kg salt til tidspunktet t lige 0. Så sætter jeg altså 30 ind her på s plads, da s af t er 30. Og så sætter jeg 0 ind på de to t'ers plads, da t er lige 0. Jeg skal så lige huske at ændre C3, som jo er konstant i CAS givet os, til et almindeligt C eller et andet bogstav, for ellers kan CAS ikke finde ud af det. Så har jeg skrevet det her, og så solver jeg altså for C for at finde C. Det gør jeg her. Så kan jeg se, at C er minus 200.000. Det vil altså sige, at den endelige forskrift for S, som jo var den funktion, vi skulle finde, det er S af t er lig minus 200.000 over t plus 100 i anden, plus 0,5 gange t plus 100. Jeg kigger så op igen på en lidt anden funktion nu. Det er en lidt anden form. Her får vi at vide, at øl med temperaturen 25 grader sættes ind i køleskabet, hvor temperaturen er 5 grader. Øllets temperatur, som skrives f af t, målt i grader, er en funktion af tiden t målt i minutter, efter øllets placering i køleskabet. Der oplyses, at f af t er en løsning til differentialligningen af typen, da y dt er lig 5a minus ay. Udover det får jeg at vide, at f af 0 er lig 25, som vi også fik at vide heroppe, og f af 75 er lig 15, altså at efter 75 minutter, så er øllens temperatur 15 grader. Jeg skal så bestemme en forskrift for S. Igen bruger jeg dissolve-funktionen i CAS og skriver igen y-mærke, hvilket er det samme som dy dt. Og jeg får den her funktion, en konstant C7, som bare er C, gange med e i minus at plus 5. Jeg sætter så mit ene datasæt ind, altså at når t er 0, er den her funktion lig 25. Det skriver jeg her, og så solver jeg for c for at finde konstanten c. Her får jeg så at vide, at c er 20. Det sætter vi så ind hernede. Så det her det er altså en foreløbig funktion. Nu skal jeg så finde a også, da det jo også er en ukendt variabel. Det bruger jeg så det andet datasæt til. Så her sætter jeg igen solve, og så sætter jeg t er lig 75, som vi kan se her. Og så sætter jeg funktionen er lig 15, den jo er 15 grader. Så solver jeg for a, og får at a er 0,0092. Så det vil altså sige, at den endelige funktion f af t er 20 gange e i minus 0,0092 t plus 5. Og de her opgaver har jeg altså brugt funktionen dissolve i CAS til at løse.